Hej folkens, jeg vil bare lave en lynhurtig video. Jeg vil fortælle lidt om, at der nu er channel membership på kanalen. Det vil sige, at hvis man ønsker at støtte kanalen endnu mere, så kan man betale et månedligt beløb, blive det man kalder channel member. Man får sådan et super fedt loyalty badge ved siden af ens navn, og ens navn kommer til at stå i en anden farve. Senere hen vil der også komme custom emojis på kanalen, som så kun kan bruges af folk, der har et membership. Tryk på membership, det skulle meget gerne stå en join-knap hernede under videoen, eller noget med membership hernede. Så kan du blive member. Ha' det godt, til vi ses igen.